Har du gjort dig nogen overvejelser om, hvem der skal efterfølge Torben? Ja, det mest naturlige vil jo nok være IP, hans næstkommanderende. Det er klart, det vil være en overgang, indtil vi finder en yngre mand. Og der er også en anden mulighed. Din chef for særlige sager. Ingrid Dahl. Vil du ryge? Ja, ja tak. Statsadvokaten taler meget rosende om hendes efterforskning af Jesper Olsen. Jamen, hun er da bestemt dygtig. Ja, hun er jo lært op i din afdeling. Jamen, som drabschef. Vi har aldrig haft en kvinde på den post. Ja, misforstår mig ikke, men... Jobbet indebærer, at man er hjemme fra 220 dage om året, og Ingrid har mindreårige børn. En mindreårig søn på 11 år. Hvad med den dag, han har mæslinger? Skal vi så indstille efterforskningen? Hun har også en mand, så vidt jeg ved. Med al respekt for interessante eksperimenter, så er det måske ikke lige nu, hvor vi har... Ingrid har tidligere været ansat i drabsafdelingen. Hun har gennemført samtlige kurser med topkarakterer. Så med al respekt for maskulin vanetænkning, så er det lidt svært ved at se, hvordan du kan komme udenom hende. Er det ret? Right?